Hej alle travvenner, og endnu en gang rigtig hjertelig velkommen til Kærs Corner. Vi skal denne her uge prøve at kigge lidt på løbende til Aalborg, hvor vi er i gang og har i gang i en DM-weekend. Personligt for mig selv, skidt start. Jeg synes ellers formen var der. Vi har taget mange sejre op til og imod den her weekend, men det kunne ikke rigtig blive til noget. Jeg havde godt set lidt på papiret, at mine egne chancer var måske ikke i den bedste form, så vi ligger som ret blandt de sidste, men Biver er førende. Det var min favorit. Jeg tror, han er førende efter, at løbende på søndag igen er afviklet. Men det, vi skal i dag, det er jo, at vi skal faktisk kigge lidt på mine køreture og lige give en lille briefing om dem. Og så har vi jo den blanke, og vi har fidusen. Vi starter med Baby by BK, som jeg kører for Pauli Andersen. Den kommer i sæsondebut. Jeg har ikke snakket med træneren, derfor har jeg for lidt at gøre med at give jer nogle tips om til, hvordan og hvorledes. Men jeg vil ind og se lidt film på den og sådan noget. Jeg synes ikke rigtigt, den virker til at være specielt god venstrevejen rundt, og den kommer efter pause og har ikke rigtig gjort noget, der gør, at jeg skal tro på, at lige præcis i det her felt, at jeg skal kunne vinde med den. Outsider med det her startspor i mente. Så kører jeg Bacardi. Den har fået nummer 10, sidste nummer. Har ikke startet længe. Svært herfra. Kasia lige kører jeg så afdelingen efter, har fået nummer 7. Jeg ved, man taler positivt om den, men jeg synes bare ikke rigtigt, jeg har vinder set et film på den. Jeg kan ikke rigtig se, at den skal have chance i løb som det her. Altså, hesten er simpelthen for gode, og den kommer også igen efter en lang pause. Så outsider, hør nærmere på dagen, spørg træneren, hvis det er, at man skal ud og spille lidt på dem, jeg kører der. Jeg har svært ved at guide jer helt vildt meget med dem. Så kender jeg Starwalker, den skal jeg ud med i næste afdeling. Den har fået startspor 8. Har ikke rigtig gået noget, synes jeg, for Knud, selvom han har haft i træning og noget. Så jeg synes ikke, at Starwalker er noget for vinderspillerne. Får jeg en præmie, også med det her startspor, også mod gode hester, der har god form, så er det tilfredsstillende. Jeg har ikke nogen vinderchance med Starwalker. Vips Øland kører i næste afdeling. Den har et godt startspor, startspor 3. Jeg har set hesten med flere lejligheder, har utrolig høj fart. Når den får de rigtige løb, så kan den godt afgøre og gøre en god figur i opløbet. Så det håber jeg er tilfældet, at jeg kan få det rigtige løb, og at Arne har den frisk på dagen. Kender ikke dagsformen, men igen, sådan er det i de her kuskematser, spørger træneren. Så kører jeg den på papiret bedste chance på dagen, Barlotelli i sidste afdeling for min del. Har heller ikke været, jeg synes ikke, altså den har bestemt ikke den skarpe form, som den har havde tidligere, men alt andet lige, så bør vi jo kunne være blandt de tre. Lige præcis her for at fortsætte i det, der kommer jeg til min blanke. Jeg mener ikke, at Aros Line på nogen måde kan tabe et løb som det her. Den har imponeret mig de sidste par gange. Den sad udvendigt, crossede det hele sidste gang. Jamen, jeg er dybt imponeret af den hest her. Altså, jeg har kørt den tidligere selve Morten Juhl. Og lige nuagtigt Morten Juhl har hestene i total skik i øjeblikket. De vinder jo det ene løb efter det andet, ligegyldigt hvor de starter. Så jeg tror absolut, Aros Line, den ligner en helt klar stor favorit her, og jeg mener, det er den blanke på V5-spillet. Så Barlotelli, jeg håber, jeg vinder selvfølgelig. Jeg gør alt for det, men jeg tror ikke på, at jeg kan slå Aros Line i det løb her. Fidusen i dag til jer, den hedder Dorican Lund. Også Sten Juhl. Sten Juhl er også kusk på Aros Line, som jeg nævnte som den blanke. Sten Juhl også kusk på Dorican Lund. Jeg synes, Dorican Lund er lidt undertippet i det løb, hun er ude i her. Det er en hest, jeg ved, at de har overgangsambitioner med, og den har vist uhyggelig fart også. Så en hest, der har et par løb i kroppen efter pause, som absolut med et godt startspor, god kusk, behersket selskab, kan vinde et løb som det her. Så som spiller, V5-spiller, så husk at tage den med. Men det vil jeg bare ønske alle sammen en rigtig god DM-søndag. Jeg kan lige orientere om, at i dag er det jo lørdag formiddag, og at jeg er på vej til, at vi skal til Aalborg allerede i dag, hvor vi skal have noget socialt og hygge samvær med alle de andre trænere, og der er fuld opbakning, og vi glæder os rigtig meget. Og jeg vil samtidig her fra Kærs Corner tak alle dem, som bakker op omkring det. Både mine kollegaer, men så sandelig også dem ude på banerne, der sørger for, at vi får nogle sociale og hyggelige timer, også i aftenstunden. Så tak herfra, og have en rigtig god søndag. Vi tales. Hejsa.